Abul Atahiya. Abul Atahiya, født 748, død 828 efter Kristi, var en araber fra Kufa. Han skal oprindeligt have været pottemager. Siden kom han som digter til kalifen Mahdis hof og blev ved kalifhoffet efter Mahdis død i 785. Kalifen Harun al-Rashid tildelte ham en årlig pension på 50.000 dirham, ca. 36.000 kroner. I mange digte skildrede han sin uigengældt kærlighed til slavinden Utba. Fortvivlsen over den elskedes hårdhed skal have bevæget ham til at give afkald på rigdom og velvære for at føre et asketisk liv. Hans divan, digtsamling, indeholder ved siden af kærlighedsdigtene mange tankedigte af en stærkt pessimistisk farve. I dette hus vi søgte ly, en stund vi dvæler, ak så kort. Hvor mange folk har det ej set, og dag og nat med dem spand bort. I karavaner drog de ind, de tog et hvil, drog bort igen. Forældet venskabspakten blev, og vennen så ej mere sin ven. Så ej mere sin ven. Kun dunkle savn blev ind igen, om alle disse folk, som gik. Ak, vidste jeg, hvorhen de kom, og hvilken skæbne der de fik. Nu kræver gravene, at vi besøger dem, hvem de gav fred. Og til en anden tid vi selv besøges skal på samme sted. Og graven ryddede mangt et hus, nu er tilbage kun en tomt. Til så er verden, folk går bort, mens huset bliver øde tomt. Når kan til skæbnen vi slå lid, når hver dag bringer os et savn. Hvem kunne vel fra døden fly, selv flugten drev os i dens favn. Til verden er en kapital, som blev os lånt på fastsat frist, og hver forvisset om, hint lån igen betales skal til sidst. Dit hele liv er kun en række af talte åndedrag. Hver gang du åndede, mistede du et stykke af din dag. Ja, stund for stund, der i livet dræber, i liv er døden gemt, og den, som frem kamelen driver, han finder ej, han kender ej til skæmt. O død, når du os efterstræber, vil flugt kun lide både. Med gru i følge kommer du, og viser ingen nåde. Min alderdom om føje tid, så grumt ihjel du slår, som alderdommen slog ihjel min ungdoms fagre vår. Tankesprog. Store ønsker et fornødent, at eje dagligt brød. Dagligt brød er overflod for den, som snart er død. Hvis ej det, som strækker til, er dig rigdom lig, ej alverdens guld og skatte kan dig gøre rig. Ikke bringer mandens golde tankevæv ham lykke, nej, for manden edelt virke er det bedste smykke. Hvor skal rene træk du finde i et filtret spind? Tanker født af skjulte drifter kriges i dit sind. Altid var et smertens hus, verden som vi hylde, i det renes farve blandes snavs i broget fylde. Hvis du lugter til en gnier, snart du finde vil, at en ting, der stinker værre, er for vist ej til. Når for første gang du øjner, lokker grå på kind, ufærds varselstegn er kommet i dit lønrum ind. Halvgjort gerning er en guddåd, som man pukker på. Læskedrik med bitter bismag vækker ingen tro. Søg de edle og de fromme, hvis du vil dit gavn. Efter dem, hvem manden omgås, får han ry og navn.